Så er vi sgu i gang. Fortnite sæson 8. Og man kan se allerede her lidt spoilers for ballpasset. Jeg kigger ikke for meget på det. Jeg vil hellere se det live. Ja, okay. Så jeg så lige lidt. Men ja. Det her vi skal, var i går, tror jeg, hvor ting ligesom sprang i luften. Han er en chimpanse. Han er ny i hvert fald. Kevin. Alt brænder simpelthen. Ej, jeg håber bare, der er nogle sjove våben, som tænker sig. Og ja, en masse ting at lave. Det er egentlig bare mit håb. Og Kevin, han er et dejligt menneske. En dejlig ting. Åh, nej. Kevin, ikke gør det. Kevin, ej, skal jeg ikke kunne, så er klart, at det er sur. Julies. Jamen, det er altså en... Jo, der er man skyde på ham, kan man sige. Det er ingen grund til. Nej. Zambia. Ja, altså, så længe det ikke er det ubordet, de kommer med, så tænker jeg, så er det okay. Og det er midten af... Nej, det er ikke engang. Det er Pleasant. Nej, det er det ikke engang. Jo. Cubed. Okay. Nu er det jo som det er... Åh, hende har jeg. Jeg ved ikke hvorfor. det er grim skin. Men det er ham der. Hvad hedder han? The Scientist? Hvad? Så er der battle passet. You should have known we'd return. Yeah. You thought you saved your little reality. All you did was prepare it for us. So go on and gather what's left of your army. Jamen det er ikke leak, det var Fortnite selv, der postede det. Der er stadig big pumps, det er altid noget. Og så en eller anden alien ting. Var det du? Det var et mærkeligt våben med det der. Duly eller andet. Ja. Ja, okay. Claim. Fortnite crew. Privileges. Yes. Det er banner-ikoner. Blue screen. Ej. What? Nå. Punch card. ID tilbage. Det er nice. Madcap. Han kommer nu, eller hvad? Han har noget lige i re-reglingen. Og så kan man chatte og... Paint. Okay. Wait, så man kan finde farve til at farve ham der. Okay. Tuna fish. Ah, wow. Okay. Men lad os lige se her. Ballpasset. Her så jeg godt, der skulle være, at det er en eller anden på Twitter, der designer hende. Charlotte, simpelthen. Ja. Får man til hende et sødt lille backbling. Den er faktisk meget cute, den kan jeg godt lide. Et wrap. Ja, det er også okay. Så når loading screen, så det er vi lige glad med. Tænker jeg. Så er tuna fish, som man så kan customize. Jeg kan godt lide det der med, at de laver sådan noget. Det synes jeg er fedt. Så er der... en katana. Eller sådan svær. Og en tuna fish. Og man kan også farve dem simpelthen. Okay. Og noget musik. Til fra eventet, gætter på. Et rap. Det er egentlig meget fedt, det her V-reward, kan man sådan se. Egentlig... okay. Det er i hvert fald en ny sniper. Ja. Spændende. Så der er en build-in emote, gætter på. Ja, det går, at det ikke er en build-in. Jo, måske. I don't know. Nå. Så har vi en style til den der backbling der. Ja, og et ur. Ready when you are. Ja. Okay. Og en pickaxe til fisken. Og en style til hende der. Charlotte der. Ja.
Jeg skal ikke... Nej, jeg skal ikke... Det er for min mus dobbeltklikker. Det er pisset her. Det kommer... Så den her, tror jeg, du køber ting, så jeg... Og en style til den der. Ja. Så... Nej! Okay. Og en glider. Ja, den er sådan meget casual. Dual big pickaxe. Kor. Hvordan man udtaler hende? Ja. Meget fin skin. Noget trail. En stor ske. Nå, det er til... Ah, ja, okay. Så der er noget rød style til hende her. Hun... Det der med øjet, det minder mig om Sans fra Undertale. Han har sådan noget som blåt øje. Nå. Så sådan en unicorn rap her. Rainbow rap. Altså, hvad fuck er det her? Corny. Altså, jeg er fan på en eller anden måde. Det er faktisk... meget nice. Nå, no, okay. It's a party in my hoof! lidt skræmt, eventuelt. What the fuck? Hvad er der musikken til den her? den style hende der, ja. Og så spiller han også musik. Og det var sådan en meme skin der, jeg kan godt lide det. Det var altså det galaxy hår og guld. Oh my god, altså what? Nå, no. Ja. Hvad er det her? Det er en glider. Hvad er det, ja. Nu er jeg her faktisk lidt træt, lidt tidligt op jo. Sådan noget... rap her. Ja, det ville også okay pænt egentlig. Lille rover. Ja, vi køber på månen. Med en chimpanse. JB Chimpanski. Lidt stor, men ja, den er også meget sej, tænker jeg. Ja. Altså ikke, indtil videre ikke det værste ballpass. Lidt sådan noget... sådan en kawaii... eller andet. Og Torin. Hvad er det her? Nå, og så viser en Elims. Ja, okay, smart. Men hvad er alt det her så for noget? Det får man nok mere at vide, om man får det. En PX. Et rap. Det er meget nice. Det kan jeg godt lide, det. Skal lige se den. Ja, den er faktisk meget fed. Den kan jeg rigtig godt lide. Fedt rap. Før dig. Oh, jeg skal afsted. Cubed. Endnu et Kevin rap. Der har vi allerede et. Det er sådan, der kan man lidt mere se, at det er Kevin på en eller anden måde. Så er der en... nogle spændende built-in emotes, man får, synes jeg. Men der stod der faktisk, at det var built-in. Gør du også det ved den her demo, der eller gøre? Ja, okay. Ja. Jeg skal stadig ikke... Nej. Så laver hun sig om til et eller andet her. Og bliver fuldt... Okay, men det passer til rappet, selvfølgelig. Ah. Og der er musikken til... Ja, okay, så jeg kan godt lide, at man også kan have musikken, selvom man ikke bruger... Hvad fanden er det her? Hvorfor er det til 100 skiller? Carnage. Marvel Series. Er det et eller andet... Det har jeg ikke set før, det her. Tror jeg ikke. Jeg skal stadig købe... Hvad er det? Og det er Backbling. Det minder mig om... Er det her ikke bare et redesign af ham der? Hvad hedder han? Den sort der. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Men han har også sådan en built-in pickaxe, der er sådan noget... lidt samme stil, lidt større. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Det irriterer mig lidt. Okay, til 100 skal det lort. Den her kan jeg faktisk meget godt lide. Den her style i hvert fald. Den er okay. Altså, udmærket ballpass. Jeg synes, det er bedre ballpass end sidst. Det vil jeg i hvert fald sige. 100%. Det er der her så. Og så kan man så... color bottles. Wait. Red. Nå, så hvis man... Wait. Find bottle of... Nå, så kan man samme ting, altså ja. Og så får man en style... Det er så alle de her karakterer, der er sådan gået fra. Og så kan man sådan... Kan de sådan ligne dem. Det er faktisk en meget sjov ting. Haha. Det er sgu da cool, NJ.
Okay, det er faktisk en sjov. Det synes jeg, det er nice. Okay, så man skal først gå rundt og finde en masse ting. Det er sådan noget, det kan jeg gøre i teambomben på et andet tidspunkt. Hvis det er, man kan det allerede nu, det går det, når man skal vente med. Okay, der er en Renegade Raider karakter. Åh, oh, shit. Hvad er det for noget? Painted. Det er noget, der ikke, man ikke kan endnu. Nå, okay, så man skal have dem her, og så når man har fået alle dem, så kan man begynde at få sådan nogle, som man så kan bruge og unlock, I guess. Nå. Coming soon. Ja. Okay. Og nå, så jeg tror også, der ville være sådan noget Naruto, hvor der snakker om. Carnage Maximum. Ja. En style til hende der, ja. Og hende der, og en med hjelm på. Og Luna Surface. Og så kommer der vel sådan nogle, som sidst, med nogle styles. Altså, det er faktisk nice, synes jeg. Det vil jeg sige. Hvad er det, jeg har fået her? Red Jade. Hun ser spændende ud. Ja. Inden der skal vi på Charlotte, tænker jeg. Og så er vi egentlig bare klar til at komme ind og spille. Men det bliver så først noget, I ser i morgen, fordi nu skal jeg lige i gang. Men hvad er det med de her punch cards? Hvor så man så dem her? Er de bare her? Nå, her. Ah. Complete quest. Daily punch card. Weekly punch card. Og så... Barbarjakker. Okay, fair nok. Mappet, der kommer lidt nyt, kan I se. Collections. Ja. Yeah. Nå. Jamen, det virker da spændende, synes jeg, det hele. Jeg tænker, jeg holder her for nu. Og så sætter man og spiller. Og så må I se det i morgen. Ja. Yeah. Men hvad synes I om sæsonen? Nu er jeg selvfølgelig ikke inde at spille endnu. Men det har I nok på det tidspunkt. Hvad synes I? Hvad synes I om Battle Passet? Hvis jeg skulle rangere Battle Passet fra 1 til 10, så ville jeg sige 7 måske. Det er nok meget... Altså, det er ikke det bedste Battle Pass, men det er bedre end sidst. Og ja, en 7'er, tror jeg. Der er nogle fine skins, så det er faktisk meget nice. Det kan jeg godt lide. Ja, 7. Måske 8. Ah, 7,5 kan jeg også godt sige. 7,5 er min final decision. Hvad siger I? Skriv ned i kommentarerne. Altså, ja, så må I bare have en rigtig god dag. Og en god ny sæson. Og så ses vi bare. Hej.